så et udtryk, hvor at, vi slås og kæmper som et hold, og vil gerne lykkes, og vil gerne vinde en kamp. Og det synes jeg, vi virkelig gjorde fra start af. Der var fandme tryk på. Rent defensivt ligger vi virkelig og pumper dem hårdt fra starten af, og klør på og giver Oliver nogle gode betingelser ind i målet. Jeg synes, til trods for, at det står lidt stille i starten, altså ikke på målet, men det der med, at de får lavet nogle mål lidt hurtigt, der kommer også på 4-4, så synes jeg, vi lukker af og får trykket dem op af banen, og ligger og spiller vores angrebsspil rigtig, rigtig flot. Ligger med 19 mål til pausen og laver næsten lige så mange i anden halvleg. Det er ikke helt normalt at lave tæt på 40 mål, så meget, meget flot afviklet. Ja, for det er vel ikke kun én ting, der lykkes i dag, det er vel mange ting? Ja, der var rigtig mange ting. Sammensætningen i den ene ende næsten 40 baser, og så ligger de på omkring de 20 mål i den anden ende. Oliver ligger på 50%, både med kæmpe store redninger, og ligger også bliver presset ekstremt godt af paradespillet, hvor vi virkelig var gode til at ligge og komme op og ramme dem. Tage noget fart af dem, inden skuddene kom, eller ligge og presse dem på selve skuddene. Også noget af det, som vi har arbejdet med frem mod dag, og det lykkes vi 100% med. Og så dagens topscorer man of the match, det er jo vores veteran, Alexander Nielsen. Ja. Ja, det var dejligt at se Alex være skarp og være kynisk. Jeg synes, han var en stor del af kampen i dag. Fik sat sig rigtig, rigtig flot offensivt, laver 8 mål. Det er lang tid siden, jeg kan huske, han har lavet det. Og det er ikke sådan nogle pismål. Altså ligger og skyder mange flotte mål ind ud bagfra på kanterne og kommer i store kryds og sådan nogle ting. Tager gode vurderinger på kanterne. Og jeg synes, vi var et helt støbt hold i dag, hvor at anfører der nogen, men jeg synes også, der er mange, der får lov at komme ind og vise, at de hører til, hvor vi er, og det var fremragende. Og du får også mulighed for at spille med, på et tidspunkt, 4 af de unge lokale. Hvordan føles det at få mulighed for det? Jamen altså, jeg vil bare gerne vinde håndboldkampe, og jeg vil rigtig gerne gøre det med de spillere, der kan lykkes med det. Og fremragende, jeg bliver selvfølgelig rigtig, rigtig glad, når nogle af dem, der ikke har spillet så meget, får rigtig meget spilletid. Så er en Gustav i dag, der går ind, synes var skarp i sine vurderinger, i stedet for at gå ind og være sådan stresset og vil afgøre en masse. Ligger bare og hygger sig, ligger og spiller flot kryds, og så tager han situationerne, som han er bedst, når de kommer. Og det var dejligt, at han rent mentalt var afbalanceret. Det var rigtig flot af ham. Og jeg synes også, i det hele taget, vi lykkedes ekstremt godt med at sætte angrebsspillet op, ligger rammer på nogle kanter med nogle screeningsarbejde i midten og kommer rundt på krydsene, og andre gange ligger vi og rykker under baksene, hvor vi kan ligge og veksle gennem kampen i forhold til, hvilke højder de rammer med. Så god indsats. Og næste kamp, det er udkampen mod Høj. Ja. Og det, det er endnu en svær kamp, kan man sige, ikke? Jo. Men Team Sødersund er også i medvind i øjeblikket. Ja, ja, altså det er vi jo alt muligt, men så kan man også bare sige, at en kamp op i Høj bliver bare sindssygt svær, men jeg synes også, at vi er et godt sted. Vi går i hvert fald ind med tro på, at vi kan lykkes med at vinde, og så må vi jo se, om det holder. Jeg synes, at Høj skal vinde sin kamp på deres egen hjemmebane, og ligger og slås om at blive nummer 1 i rækken. Men jeg synes, der hvor vi er nu, og kommer vi med alt, hvad vi har, og folk performer og leverer varen, så synes jeg rent fysisk og rent spilmæssigt, vi virkelig kan byde dem op til dans. Så må vi se, om ikke vi er heldige at tage et par point der. Men forløbig, tillykke med sejren. Tak. Det var det, der vandt i dag. Det var det,